Lars. Hej. Min ven, har du fået solgt nogle biler, ha? Nej, nej, jeg skal have to tuborg, for chefen han har fødselsdag. Fødselsdag? Ej, det lyder meget hyggeligt, ja. Du skal have 4 grunddubok. Jeg har altså kun fået penge med til 2. Du er min ven, du kan skylde mig penge. Du, vi siger 6, ja? Hvad? Griner du eller hvad? Er du idiot? Nej, nej, men jeg tror bare helst chefen, han vil have de gamle flasker. Chefen. Chefen er helt vild med de nye flasker. Du skal have 8, ja. Jamen, kan jeg så ikke bare få 3 af de gamle? Hvad er din problem, ha? Og du griner i mig, og du kan ikke sælge en ny ølflaske til din chef. Det er værst for dig, hvis du køber ikke 12. Jamen, så vil jeg også have posen gratis. Posen gratis? Okay. Men så, det er 16. Og du skal ud af min kiosk hurtigt, for jeg fortryder.